Hej, velkommen til den her video. I dag, jeg ved godt, det er lidt lang tid siden, der har været en video, men ja, jeg har ikke lige haft tiden til at optage. Men i dag spiller vi Pets Go igen, og som I kan se, jeg har spillet updaten lidt, så jeg ved godt lidt, hvad den går ud på, men altså alligevel ikke. Men jeg har spillet lidt til det, så jeg har fået lidt futures og sådan noget. Så instant lock potions og sådan noget har jeg. Men det her board game har jeg ikke spillet sådan helt vildt meget af. Så jeg ved ikke, hvad det går ud på. Eller jeg ved godt, hvad det går ud på, men jeg har ikke spillet sådan helt vildt meget af det. Ja. Så ja. Oh my god. Huge shake. Please en 3'er. Så bliver det en 12'er. Altså, jeg tror bare, de har gjort sådan, det bogstaveligt talt er umuligt at lande på den der. Right. Skal man tage den? Hvad står der? Kom nu, please noget godt. Hvis jeg lander på en... det er ikke muligt at lande på et huge shake. Hvis det var, jeg havde fået det, så havde jeg fået 5 huge shake. Og lad os lige... hvad skal vi sige, 50 subs. Og så... Jeg var en fra 50 subs, og så går jeg live. Jeg er jo allerede nogle gange live på, TikTok, så jeg ved godt, hvad man gør. Det gider jeg ikke mere. Skal jeg bare... Skal jeg bare roll lidt og så der kommer noget godt. 40 mil! Ja, okay. For at gøre det lidt mere spændende, så gør vi sådan her. Så der kommer cutscene, hvis det er over 50 minutter. Okay, det her er vores, det kan også hvad det. Det har jeg så ikke spillet så meget, det her. Deezing, eller hvad det hedder. Ej, nu må du godt lige tage sig sammen. Ej, hvad sker der altså? Det var et lortespil. Det er alt det der sådan. Oj. Diamonds.
Okay, jeg tror vi har chance for en huge chance. Altså, jeg vil sige, de huges jeg har, det er nogen jeg har fået, fordi jeg har 360 mil. Kom nu, man. Jeg vil have så fedt at få sin første huge. Kom nu, man. Så. Please, jeg fik en huge. Det gjorde jeg bare ikke. Det er bare lort. Så, okay, jeg drikker alle for content. Og hvis I vil se lidt mere Rocket League, så bare skriv noget i kommentaren. Jeg er god til Rocket League, jeg tror... Jeg er... West. Nej, det var ikke meningen det her. Oh my god. Det er dårligt, det der er helt vildt. På, fordi det larmer godt nok af helt. Vi har nogle æg, jeg kan åbne. 100 gange. De er sikkert lort, men ja. Jeg åbner dem. Wow. Ej, det var crazy. Var ikke engang noget godt. Ikke engang noget godt. Vi har noget... Hvorfor er de så meget værd, de her æg og ikke? Ej, det skal ikke det være åben. Ej, altså, jeg ved ikke, hvad det her spil det er mere. Fuck, de har addet mange ting egentlig. Men jeg har næsten alle upgrades. Altså, hvis I vil have, jeg går live, så kan jeg godt det, når jeg får 50 subs, hvis det var noget, I godt vil se. Ja, altså, jeg kan jo godt gå live, men altså, hvis I godt vil se det, så kan jeg godt. Hvis I ikke vil, så kan jeg også lade være. Og ja, jeg er også lidt, syg. Men jeg tænker, det var alt for den her video, så vi ses i næste video.